2, 3 og 5. Så gør klar til en drejning på 5. Og 5, 6, 7, 8. Læg mærke til det her med, at jeg ligesom kommer ned og op. Her skifter jeg retning, så jeg tager min partner med på 1, 2 og 5, 6, 7. Så læg mærke til, at vi bruger ligesom 3 counts, 3 tællinger på et læne. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Her kan jeg gå en basic, hvis jeg ikke får tid til at placere min hånd, så jeg kan gå en basic. 1, 2, og undervejs kan jeg placere hånden 7 ned en lille smule prep. Jeg løfter 1, 2, på 3, 4 skubber jeg væk, på 5, 6 mødes vi, 5, 6, 7, 8 drejning, 7, 8. Så jeg bremser her, min hånd kommer ned fra lænd og op til skulderbladet, og så kan jeg køre basic, 1, 2, nummer 1 tempo, 5, 6, og 1, 2, 3, 5, 6, 7, så jeg læner godt, og 5, placer hånden, og 1, 2, væk, kom, og mødes, og 1, 2, 3, 5, 6, 7, giv den op.